Mine damer og herrer, Gram har ramt 30.000 følgere inde på Twitch, og det skal fejres. Jeg vil bede jer om at komme med noget hyppe i chatten. Preben køber 6, det er lagt. Simon køber 10. Mil er gået kold, han er allerede is. Og hvad så Mark? Champagne du kan drikke. Gram, han vil hellere have modeller på sin pæk. Ej! Fuck, det er spillet! Ej, nu stopper det! Hey, let's go, dude! Med de 30.000 følgere, det er pisse fedt, at du er kommet helt op. Tillykke til Gram, for han er ramt 30.000 følgere. Gram, tillykke med det, så er det god. Tillykke med det. Gram, tusind gange tillykke med de 30 klik followers, de maskine.